Mia Højlund, det ender med en 35-18 sejr her på hjemmebane over Ringkøbing håndbold. I forlænger dermed sejrstimen. Hvordan føles det? Jamen, det føles mega godt at hive sådan en sejr hjem på hjemmebane, og vi havde et flot publikum bag os i dag, og jeg synes, at vi formår at få lukket kampen rimelig tidligt og sætte et godt aftryk på den her kamp, og står rigtig, rigtig flot i vores forsvar de første 40 minutter, og falder selvfølgelig lidt i anden halvleg, men vi er virkelig godt tilfredse med den her kamp. Ja, fordi I lukker jo kun 18 mål ind i dag, så hvad lykkes I særlig godt med rent defensivt i dag? Hvad sagde du? Hvad lykkes I så særlig godt med defensivt i dag? Jamen, jeg synes, vi får taklet, og vi hænger godt sammen i vores forsvar. Vi får kommunikeret flot, og så synes jeg, at vi kommer nogenlunde frem til deres skytter. Så synes jeg også, at vi falder lidt i anden halvleg og lader dem få lidt for mange mål. Men egentlig rigtig fin defensiv kamp, synes jeg. Og du siger, I falder lidt, men det er vel egentlig meget naturligt. Så overordnet set, hvordan synes du, I slipper fra kampen i dag? Jamen, jeg synes, vi slipper fra kampen med et rigtig, rigtig flot resultat og et flot aftryk. Vi spiller, som vi gerne vil i dag, og vi vinder lige så stort, som vi gerne vil her foran et rigtig flot publikum. Og jeg synes, vi spiller noget rigtig, rigtig fint håndbold, så vi er glade og tilfredse. Tak for det. Det var så lidt. Hej.